this is our diver Henrik, and me and Henrik will take a guided tour into the big tank, but the feeding will only be in Danish. So if you have any questions after the feeding, you're more welcome to come and meet me. I will stand just around here in the corner, and I'll speak both English and German. Ja, og så har jeg bare at sige velkommen i dybet, Henrik. Jo, tak. Det er der. Jeg vil også byde alle sammen velkommen her til vores sidste bruder i dag, og det er at jeg lige starter med at svømme. Nu kan jeg lige vores store snakke. Det er lidt på grund af slumkøbningen, for I kan nok se stedet, når det er ske, når der kommer en stykker i vandet, så er det nemlig lige med spisetid. Det, jeg kan man lige få det med i dag, det er kogte flugtudstykker. Og som man kan skubbe. De kogte flugtudstykker, ligesom, ja, man kan faktisk bruge det på et pizza, som man har lyst til det. Vi varierer meget med kosten i vores flugtudstykker. De får, som vi laver udstillinger. I morgen skal vi have lægsprutter, vi skærer ud til dem i strimler, og de får ejerpiller, og de får flødefiléer og gelatine. Så de var endelig ikke for noget andet, og bilerne og skaller, det er de simpelthen ikke for døje. Men det er jo ikke det, de spiser i naturen, der. Nej, det er ikke korrekt. Uden naturen, der lever de her klumpe simpelthen noget af så næringsfattigt som godten. Og det er sådan vandmænd og brandmænd og sådan noget. Og så siger man sådan en kop, der indeholder omkring 98% vand. Så der er ikke meget næring i dem. Og hvis vores kunder bruger dem med godter, så skal vi have en 500 stykker hver. Det vil vi overhovedet ikke kunne klare, og vores filter vil også gå fuldstændig ud. Så vi får en luksuriøs føde med det her lommuslinger her. Men på trods af den der næringsfattige kost, de har ude i naturen, så kan de blive rigtig store, ikke sandt? Jo, det kan de. Dem, vi har her, de er faktisk igen for små unger, men tidligt børn. Jeg vil skyde for andet, vi har et billede der, og Andrea er lidt mindre. De vejer måske 150 kilo. I klubben, den største nogensinde har studeret, den var faktisk 2,2 tons. Ja, det er ikke nogen hovedrige, som man får en mellem til hovedet, og så skiver det sammen. Det går rigtig godt, det her. Og den klubben på 2,2 tons, den var faktisk 3,5 meter høj. Og hovedet kigge ind, den er 6 meter høj, så det er lidt mere end halvdelen. Det er bare klubben på den, så kan man forestille sig, hvor stor en fisk det er. Det er jo også det er jo med til at gøre den her klumpfisk her til verdens største benfisk. Og den har jo også en anden rekord, den her klumpfisk her. Det er simpelthen også den fisk, som kan lægge flest æg. Den ligger simpelthen op omkring 300 millioner æg ad gangen. Så det er noget af nogle æg, den kan folde. Men det er så også, man sige, mange de bliver jo heldigvis ikke alle sammen til klumpfisk. Fordi så vil vi kunne gå på vandet af klumpfisk, men der er mange, der går skillet og sådan noget i, og så er det ikke som det ikke er en meget lille del af det, der bliver til de her klumpfisk. Men nu kan jeg sige, nu er du kommet op i det pelagiske område, og pelagisk, det lyder meget fint her. Ja, det er meget fint ord, men det betyder faktisk i de frie vandlæser. Og her, makrel og kornfisk og hestemakrel og sild og det, de holder til. De elsker at være der i frie vandlæser. Og jeg kan lige prøve dem i et kamera. Jeg skal lige prøve at kigge på dem. På det hele noget. Den store stil, vi har derovre, det er nok dem, der er mest i øjenfagene. Det er makrel. Jeg tror, at jeg der sidder nu har spist makrel på den ene eller den anden måde. Makrel er jo en af dem, der bliver fanget rigtig mange af ude i Nordsøen hver eneste år. Da de store nordbrød har de ligget i Irland. Man kan lige have sådan et lille eksempel. Hvis du siger alle de fisk, vi har herinde i vores oceanarie, som er rundt, det er jo skyldt, hvor vi har nok omkring 1 ton fisk, der svømmer rundt.
skovbåde, når det bliver nævnt. De kan faktisk tære op til 1000 ton på én gang. Så ikke man kan forestille sig, hvor mange materialer ved her. Ja, sammen med det kan sige. Det var sådan en lille